Ja, og så skulle vi bruge Boston-modellen til at analysere Selling Groups portefølje, hvilke brand, der kan placeres som stjerner, spørgsmålstegn, mælkekøer eller hunden. Og så skulle vi så også overveje, hvordan de enkelte brands bidrager til Selling Groups samlede indtjening og vækst. Og der har vi altså sagt, at Netto kan placeres i stjernen, fordi altså, de er i et marked, hvor discount-segmentet stadig vokser. Og Netto har den her stærke tilstedeværelse på discount-markedet, fordi de har så mange butikker, og ligesom er markedsledere inden for det her discount-marked. Men de vækster selvfølgelig stadig, men det kræver altså også investeringer, for at de kan beholde den her markedsandel. Og så har vi sagt, at Sellings stormagasiner, den hører under spørgsmålstegnet, og det er så fordi, de opererer på det her lavvækstmarked. Og så muligheden for at vokse til stjerner, altså muligheden for, at Sellings stormagasiner vokser til stjerner, den er der altså, men der skal investeres korrekt, for de kan vinde de her markedsandele. Og så har vi sagt, at Føtex og Bilka, de kunne være mælkekøer, eller placeres under mælkekøer, da de har den her høje markedsandel i Danmark. Men væksten i supermarkedskategorien er altså sådan generelt lav. Og de bidrager altså med den her stabile indtjening og finansierer investeringer i andre vækstområder. Men ja, altså som sagt, så gør de det egentlig godt. Og så har vi så sagt, at at nogle af de her Netto-butikker, fordi der er så mange, så er det ikke alle, der klarer sig super godt, så er det altså dem, der ikke klarer sig super godt, de kan høre under hunden. Og så har vi sagt, at Carl's Junior måske også hører under det her med hunden, fordi de er med til at give Selling en bredere produktportefølje. Dog har de altså en lav markedsandel her inden for fastfood, og så der er så lav vækst. Ja, så skulle vi så også udarbejde en OT-analyse af Selling Group med fokus på eksterne muligheder og trusler. Og skulle vi altså inkludere forhold som digitalisering, bæredygtighed og ændret forbrugertrends. Der har vi altså sagt, at de her opportunities, altså mulighederne, det er teknologi, hvor de har det her Bilka to go, som foregår på nettet. Hvor de så har en stor, rig mulighed på at, for at vækste, og for at det bliver en stor ting, det her Bilka to go. Og så en mulighed, det hører under det her digitalisering. Og så forbrugertrends, det er egentlig også en mulighed, fordi hver gang der kommer en trend, så er Selling Group hurtigt til at lancere, tage de her produkter og sætte dem ind i butikkerne. Det kunne være, dengang med Prime, at der fik de hurtigt, der fik de som de første i Danmark Prime i butikkerne. Og så er der så også svage konkurrenter under muligheder, hvor Coop 365, de lukker altså flere butikker rundt i landet. Og så så er der også trusler, og der har vi sagt, at det jo kan være stærke konkurrenter, ligesom Rema 1000, som er også den her discountkæde, der altså virkelig vokser lige nu. Og så en trussel, også det her igen med teknologi, og det er jo, hvis der er flere, der begynder at handle online på hjemmesider som nemlig.com eller andre ting, som, hvor Selling Group måske ikke er så langt med på teknologien. Hvis man kigger på de strategiske tiltag, som Selling Group de har implementeret her over de sidste par år, så har vi valgt at kigge på deres e-handel, og vi har kigget på deres reduktion af madspild. Og hvis man starter med e-handel, så synes vi, at tiltag, de har taget til sig, det er, at de har investeret i deres e-handel, og det har de blandt andet gjort ved at lave det her, der hedder Bilka to go og Føtex hjemmelevering. Og ved at de ligesom har gjort de her to tiltag, så giver de altså kunderne en mulighed for, at de kan handle mad online, og så kan enten få det leveret hjem til sig, eller så kan kunderne komme og afhente det.
hvilket er smart for nogen, som ikke har mulighed for at køre ud i butikkerne og handle. Og det går egentlig godt sammen med deres mission om, at de gerne vil gøre kundernes hverdag lettere og mere bekvemt, som de selv siger. Og så er det jo egentlig også med til at styrke deres e-handelsplatform. Og ved at de har de her 2 nye sådan handlemåder, så differentierer de sig også ved at, altså på det her e-handelsmarked, fordi de også imødekommer kundernes, deres behov eller brug for at shoppe online. Og ja, igen, de ligger så godt på det her e-handelsmarked, fordi de bruger det her Bilka to Go, som vi tænker lidt henvender sig til de kunder, som ønsker at handle større end ad gangen, mens Føtex hjemmelevering, det er sådan mere velegnet til hverdagskøb eller ugekøb, som er lidt mere normalt for en familie. Og kigger vi på deres tiltag om reduktion af madspild, så er de jo også implementeret det ved at indgå et samarbejde med den virksomhed, som hedder Too Good To Go, som er en virksomhed, der samarbejder med mange forskellige kæder, for blandt andet Netto, som ligger under Salling Group, og Føtex, hvor at de til sidst på dagen laver sådan nogle poser, hvor man kan få mad, der enten er ved at gå på dato, eller noget, de bare ikke skal have i butikkerne mere. Og så kan kunder og forbrugere bare gå ind og købe det til en billigere pris. Så den her donation af overskudsvarer går til et velgørende formål, hvilket vi også synes går godt i hånd med deres mission om at tage et socialt ansvar og skabe en positiv indvirkning på samfundet. Og det gør de jo også ved at sælge Too Good To Go. Produkter, der matcher den stigende efterspørgsel efter bæredygtige løsninger. Og det gælder så, at de kan udvide deres målgruppevalg. Og så igen kan man så nævne konkurrenter som HelloFresh og Årstiderne, der allerede implementerer bæredygtige forretningsmodeller og produkter, som appellerer til de her bevidste forbrugere. Det kan dermed igen sætte Salling Group bagud, hvis de ikke er hurtige nok til at følge med den her udvikling og begynde at prioritere bæredygtighed højere. Fordi at de ligesom risikerer at miste en større markedsandel til deres konkurrenter. Så hvis de ikke ruster op bredere og imødekommer forbrugernes de her forbrugertrends og reguleringskrav. Ja, og så til sidst har vi lige skulle lave en opsummering. Og for at sikre, at de fortsat har vækst og konkurrenceevne, bør de ligesom fokusere på de centrale strategier. Og har en vigtig mulighed ligesom at styrke deres omni-channel strategy og e-handel, som er med til at være afgørende som er afgørende i en tid med den her hastige digitalisering. Også fordi ved at de ligesom optimerer platforme som Bilka to Go og Føtex hjemmelevering, kan de så imødekomme den øget efterspørgsel efter online shopping, samtidig med at de giver kunderne en praktisk og fleksibel indkøbsoplevelse. Og så selvom at der er måltidskasser som HelloFresh og Årstiderne, så er Salling Group stadig positioneret sådan, at de kan udvide deres sortiment af dagligvarer, skræddersy tilbud, der kan tilpasses de her specifikke behov og præferencer hos deres kunder. Og så bør de samtidig med integrere bæredygtighed aktivt i deres forretningsmodel ved ligesom at investere i grønnere produkter og miljøvenlig emballage, så de kan tiltrække de miljøbevidste forbrugere, der prioriterer ansvarlige brands. Også fordi det samtidig kunne være med til at opfylde de her mulige fremtidige reguleringskrav, og så også styrke deres brandværdi, hvilket også er med til at
give dem eller bevare den her konkurrencefordel. Og så som en, en porteføljeudvidelse gennem opkøb af bæredygtige mærker, eller andre måltidskasseservices, kan de yderligere udvide markedet. Samtidig med, at de udnytter potentielle synergier mellem brands. Og så til sidst kan de implementere prisdifferentiering og loyalitetsprogrammer for ligesom at tiltrække de prisfølsomme og kvalitetsbevidste kunder, hvilket også vil øge deres kundeloyalitet og konkurrenceevne på lang sigt. Ja, og så hvis til sidst lige skulle kigge på fremtidsperspektiv, og vi skulle diskutere, hvilke udfordringer og muligheder Salling Group kan stå over for de kommende år. Her har vi skulle tage udgangspunkt i digitalisering og bæredygtighed og forbrugsmønstre. Og der står nævnt i artiklen, at Salling Group er markedsleder inden for dagligvaremarkedet. Og dertil står der så også, at koncernen har afsat 500 millioner kroner til en investeringsfond. Så de satser dermed på innovation gennem investeringer, der har til formål ligesom at styrke deres eksisterende kerneforretning. Og det her skal så på sigt være med til at styrke og fortsat sikre dem deres nuværende position som førende aktør på markedet. Og på den ene side vil det her give mulighed for at konsolidere deres position, da de allerede har en høj kendskabsgrad. Og derfor behøver de så ikke at bruge omfattende ressourcer på markedsføring, men på den anden side kan det så også sætte kan man også sætte spørgsmålstegn ved, om der er tilstrækkelig tid nu, hvor vi lever i en verden eller en tid, hvor den her digitalisering accelererer, og der er så mulighed for, at konkurrenten er hurtige til at udnytte det her og opnå bedre løsninger og øget synlighed og tilstedeværelse. Men man kan så også på den anden side sige, at i den her tid, hvor der er den her accelererende digitalisering, så giver det Salling Group mulighed for at fokusere på at promovere nye tiltag i forhold til optimering af deres supply chain, hvilket også er afgørende for koncernen, hvis de skal kunne følge med den her stigende konkurrenceintensitet, der er på markedet. Og i modsætning til det, ser vi så en stigende tendens fra forbrugernes side til ligesom at vælge de her færdiglavede måltidskasser fra konkurrenter som Årstiderne og HelloFresh, hvilket også er med til at udgøre en trussel for Salling Groups markedsposition. Og så selvom at vi ikke direkte i artiklen nævner bæredygtighed, så kunne den her deres vækststrategi fokus på investeringer potentielt integrere miljøtiltag. Og det her vil formentlig styrke virksomhedens brandværdi og appellere til de bevidste forbrugere, der søger virksomheder med et stærkt fokus på CSR. Og måske har de så ret i at være så forsigtige med investeringer, som de nævner i artiklen. Men det er samtidig også muligt, at de her manglende investeringer i bæredygtighed vil betyde, at de mister en væsentlig vækstområde. Så der er ligesom en form for balancegang mellem at sikre deres nuværende forretning og være proaktiv i forhold til fremtiden og de krav, forbrugerne stiller. Og ja, man kan også sige i forhold til de er det så demografiske, eller hvad man siger, reguleringer. Ja. Kigger vi på de her opkøb og udvidelser, kan de så give en adgang til